Paris, december 2015. En terrorramt by med undtagelsestilstand og demonstrationsforbud. Prøver NGO'er, græsrødder og klimaaktivister fra det meste af verden at finde rum til deres synspunkter, imens at FN's klimatopmøde COP21 arbejder på at nå frem til en international aftale, der kan bremse den globale opvarmning. Jamen, jeg tror, det er ved at være sidste chance. Altså, vi kan jo se, hvordan klimaforandringerne allerede nu gør sit indtog med flere storme, flere oversvømmelser, tørke osv. Og vi mærker det jo også i Danmark, men det er jo ingenting i forhold til, hvordan man mærker det i Arktis og på Antarktis, men også de rigtig varme steder, såsom i Afrika, hvor jorden eroderer mange steder, som jo også kan være med til at skabe store flygtningestrømme. Så ja, det er et kæmpestort problem, men det er jo et problem, der vil vokse ganske betydeligt, hvis temperaturen stiger over 1,5 til 2 grader. Altså man siger 1,5 grad, jamen der kan man nok stadigvæk kontrollere det. 2 grader, der ved man det i virkeligheden, ikke? Men når vi kommer over 2 grader, så bliver det virkelig, virkelig kritisk. Vil man få, hvis der sker noget? Ja. Ja. Er det okay? Der kommer forhjulene. Så hvis man skal gøre noget ved det her, ikke, så bliver vi nødt til at gøre noget andet. Og kan man sige, den måde, som middelklassen forbruger, og også overklassen forbruger, og der er flere og flere, der godt vil komme op på det forbrugsniveau, som vi har, både i Indien og Kina og Afrika og andre steder. Og så går det helt galt. Hvis alle i Afrika, hvis alle i Kina, hvis alle i Indien skulle bruge lige så meget, som jeg gør, eller som den franske middelklasse gør her, så ville det bare gå helt af helvede til. Så på den måde kan man godt se, at det er et frontalt angreb på vores levevis, eller måde at tænke på, vores forbrugsmønster. Så det vi jo i virkeligheden skal gøre, det er noget helt andet. Vi skal slappe af, vi skal lade være med at arbejde så meget, vi skal lade være med at lave indkøb så meget, vi skal bruge vores produkter meget længere, vi skal vende os til langsommere computer i stedet for at skifte ud hele tiden. Og alle den her slags ting, det er jo sådan nogle ting, vi skal til at gøre. Og det er jo vores levevilkår, og det er vi ikke ret meget for, vil jeg nok sige. Un extraordinaire voyage s'offre à vous madame, à vous monsieur, à vous cher petit. Klimatopmødet COP21 har været imødeset med store forventninger til at det så skulle være nu, at der skulle indgås de forpligtende aftaler om reduktion af drivhusgasser, der løb ud i sandet ved COP15 i København 2009. Og elementer, der har næret en optimisme forud for COP21, har været, at klodens i særklasse største CO2-syndere, USA og Kina, i 2014 gav håndslag på at ville medvirke til en klimaaftale, og at man forud for mødet har fået alle FN's medlemslande til frivilligt at komme med nationale reduktionsmål for de kommende årtier. Så det eneste og måske nok så vigtige skår i optimismen
har været, at videnskabsmændene i FN's klimapanel har beregnet, at de indsendte reduktionsmål ikke vil holde den globale temperaturstigning nede på de 1,5-2 grader frem mod 2050, der er beregnet som det magiske skæringspunkt, der hvor klimaforandringerne kommer ud af kontrol og bliver selvforstærkende. Så et citat fra en af de amerikanske politikere, jeg tror det var forrige år eller sådan noget, at det her med kampen mod den globale opvarmning, det var simpelthen et direkte angreb på den amerikanske middelklassedrøm. Altså, der er mange andre steder i verden, hvor man nærer middelklassedrømmen. Hvad er dine bedste argumenter over for en spirende middelklasse rundt omkring i verden, og for den sags skyld, den eksisterende, for at man skal tage det her alvorligt? Jamen altså, vi kan jo ikke være kede af, at kineserne kommer ud af fattigdom, og alle mulige mennesker kommer ud af fattigdom og bliver til middelklasse. Det er jo fuldstændig rimeligt. Det kan jo ikke være sådan, at fordi vi har en god levestandard i den vestlige verden, så må de andre have en lavere levestandard, for at vi kan opretholde vores høje levestandard. Men det gælder om, det er jo at finde en måde at udnytte klodens ressourcer på, så det kan ske på en bæredygtig måde, så der er plads til vækst i de lande, som er på vej opad, for eksempel Kina. Men hvor de ikke laver de samme fejltagelser, som vi har lavet, altså bygger det hele op i en stor sort kul- og olieindustri, men starter med det, mere med det grønne. Og det er også sådan, jeg ser perspektiverne for Afrikas udvikling for eksempel. Det er jo ikke, at man bygger store nye kulkraftværker og alt sådan noget. Det er jo at få integreret den vedvarende energi, samtidig med, at man bygger samfundet op til et rigere samfund. Så det er muligt, men det er klart, at det kræver store investeringer, og det kræver også nogle ofre. Og der har amerikanerne været utrolig svære at bakse med, og når man ser på et amerikansk holdning, mange amerikanske politikers holdning er jo stadigvæk den i dag, at der er slet ikke, det er slet ikke menneskeskabt den globale opvarmning. Altså mange republikanere har jo faktisk det synspunkt, men der er også rigtig mange progressive kræfter i USA heldigvis, der trækker den rigtige retning herunder Obama. Det går ring hele tiden, så der er en gigant konflikt imellem det. Man kan også sige, det er en systemkrise. Altså hele vores system fordrer, at vi hele tiden ekspanderer, at vi hele tiden forbruger. Og hvis vi ikke forbruger, så får vi krise, og så går det dårligere. Men i virkeligheden, så rent miljømæssigt, skal vi lade være med at forbruge så meget. Vi skal i stedet for sætte os ned, kan man sige, udvikle nogle alternative energimidler osv. osv. Og selvfølgelig kan man godt forbruge, så længe det handler om at udbygge vindmøller, så længe det handler om at udbygge solfanger osv. Men alt det andet forbrug, som går ud på at bare forbruge en helvedes masse smidt ud igen, er helt håbløst. Så det er en systemkrise, og det tror jeg, at verden godt ved, at vi er i. Og der er ingen, der rigtig ved, hvad man skal gøre ved. Og det er måske derfor, den er så forbandet svær at løse. Men optimisterne, altså dem, som tror på, at vi kan nå at gøre noget, de påpeger jo, at vi har jo de nye teknologier, der gør, at vi godt kan opretholde vores levevis, men bare med nogle andre teknologier, en anden måde at producere energi på. Jamen jeg har heller ikke tvivl, når vi vil nå og få nogle andre måder at producere energi på. Også som kan komme også uden at det ødelægger verden. Det tror jeg også, at vi kan nå. Det store problem, det er tiden. Det er tidsfaktoren fra nu af og indtil, kan man sige, at temperaturen er stedet 3-4 grader. Det er der, hvor det handler om. Og indtil da bliver vi nødt til at gøre noget andet.
Det går simpelthen for langsomt. Man kan sige, udviklingen af de alternative energier går for langsomt. For eksempel det helt store problem. Lige nu er det jo rigtig godt, der har man 2/3, når man bygger nye kraftværker i Europa og andre steder, så er det 2/3, der er alternativ energi. Og det er rigtig, rigtig godt. Det store problem, det er, at som din amerikanske interview havde sagt, at det store problem er, at alle de andre også gerne vil have del af den her velfærd, som vi har rundt omkring på kloden. Og så hver gang vi laver noget alternativ energi, jamen så producerer vi bare endnu mere, endnu flere biler, endnu flere elektricitet. Fordi i Kina vil man også gerne have aircondition, og sådan, når det er meget varmt om sommeren, og varme, når det er vinteren. Så på den måde, så bider det sig selv i røven, så CO2-kurven, og det er det, der isbjørn viser, kan man sige, det er, at den stiger bare lodret op. Og så længe den stiger på den her måde, så er vi simpelthen ikke på rette spor. Så måske skulle man i virkeligheden lave et nyt Manhattan-projekt. Manhattan, det var det, man lavede i sin tid, da man udviklede atompumpen. Denne gang skulle det handle om at opbevare energi. Det er det helt store problem. Det er at lave nogle energiopbevaringssystemer, som er nogenlunde rimelige. Det har man ikke løst det overhovedet endnu. December 2015, imens tusindvis af klimaaktivister omgik undtagelsestilstand og demonstrationsforbud ved at samles ved Triumfbuen og Eiffeltårnet i Paris centrum, så lykkedes det på FN-klimatopmødet COP21 at få 196 lande til at underskrive en aftale, der med virkning fra 2020 har en ambition om at reducere den globale udledning af drivhusgasser, sådan at man kan holde klodens gennemsnitstemperatur fra at stige med mere end 1,5 grader. En aftale, der af skeptikere er kaldt vag, fordi der mangler forpligtelser, men også en aftale, hvor optimisterne lægger vægt på, at den skal revurderes hver 5. år, hvor det forhåbentlig bliver mere og mere klart for de politiske ledere, at klimakrisen ikke er en krise af den slags, der kommer og går over igen, som tilfældet er med andre kriser. Ja, det vil jeg sige, det kan altså også virkelig undre mig, men måske er sådan noget som terrorisme og den slags på en eller anden måde tættere på politikerne, nemmere at gøre noget ved, fordi klimasagen er faktisk rigtig svær at gøre noget ved. Men jeg må også sige, at der er sket noget, fordi det har været helt nede ligesom på bevidstheden, politikernes bevidsthed i lang tid. COP15 mislykkedes jo op til det, der var der jo en masse attention på klimasagen. Så ligesom om, at folk tabte modet lidt, og så kom den store økonomiske krise. Men jeg fornemmer, at gejsten er ved at være tilbage igen, at man gerne vil gøre noget, man er klar over, at der skal gøres noget. Men igen, der er ikke rigtig nogen, der vil gå forrest, fordi det koster penge at lave denne her omstilling. Så lad os håbe, USA og Kina går forrest. Og så lad os håbe på, at landene kan blive enige om at skaffe de penge, som han lovede de fattige lande. For det er jo de fattige lande primært, som mærker de store konsekvenser af klimaforandringerne. Og det er jo altså ikke dem, der har været med til at skabe den store CO2-udledning, men det er dem, der betaler den højeste pris nu. Jeg ved det, måske skal det komme fra... Jeg håber sådan, at det kunne komme fra de unge i virkeligheden. Altså, de unge sætter sig ned og siger, at vi nægter simpelthen at være med til at forbruge kloden i stykker lige nu. Vi må finde alternative måder at leve på. Og kan sige, lidt ligesom ungdomsforbrødet i min ungdom måske satte sig ned og sagde, at vi gider ikke forbruge, vi vil gå til fest i stedet for, vi gider ikke uddannelse, så vi vil gøre det ene eller andet. Ikke? Vi vil feste os igennem verden. Ikke? Måske er det ungdommen, der vil kunne gøre det.